Jeg kan godt lide underholdning. Og jeg synes, at underholdning det er lige så vigtigt, som alt muligt andet er. Så min ambition det er at skabe det, folk gerne vil have. Man kan lave hjemmesider. Man kan også lave apps. Man kan lave museumsudstillinger. Det kunne også være ret sjovt. Digital design det kan være med til at udvikle fremtiden. Man kan bruge det til at skabe bevægelser i samfundet. Det er kun fantasien til grænser. Når man designer, så skal man formidle et eller andet, som er inde i ens hoved, og så skal man formidle det ud i den virkelige verden. Aarhus Universitet er rigtig god til at lære mig, hvordan man formidler de ting. Jeg bliver opmærksom på, hvordan verden hænger sammen. Og lærer ikke at se det i sort-hvid. Det handler om for mig at formidle min fantasi, så folk kan få oplevelser, der udvider deres horisont. Det er drømmen i hvert fald.